Oh, hej folkens! Alle så hopper ud og siger hej folkens. Velkommen tilbage til Lucky. Du siger det forkert, Siske. Du siger det forkert. Nå, okay. Velkommen til Lucky! Støjblok! Se, du er bedre! Du er bedre! Og ved du også, hvorfor det er bedre? Det er, fordi det er en speciel dag i dag. Ja, det er det. Det er nemlig sidste episode af Lucky Skyblok. Det er, altså, det er en speciel dag, det er det. Det er specielt, når sæson 3, den er slut. Det er det. Det er det virkelig. Det er en tristhed, det er ikke en god ting at sige. Jamen, det er også en speciel dag, fordi at Victor Jørgensen og Malte Fjord, de er nemlig mega fans, og de er nemlig været, at det blev vist på video. Det var lidt bedre. Ja, se. Det var bedre. Se, der er sket mange gode ting. Det var lige lidt trist på såret. Ej, der er også noget andet. Ja, det er der. Vi har et skilt her, hvor der står regnbue. Fordi hvis nu man er dum, og man ikke kan finde ud af noget som helst, og man ikke aner, hvad en regnbue er, så ved man, det er det en regnbue. Du vil bare ikke nævne det rent. Men du er jo usynlig. Åh, er det? Ja. Nej, nu er du ikke usynlig længere. Sådan der. Ej, nu jeg kan lige pludselig se dig. Jeg er ikke død. Det er ligesom om, der var et eller andet, jeg skulle huske i dag med dig. Ja, lige præcis. Så du lige, hvordan jeg poppede frem. Jeg blev synlig. Ved du hvorfor? Det er fordi i dag, der er det Sammys spawn-dag. Nå, det er dagen, jeg blev spawnet for 25 år siden. I dag er det Sammys fødselsdag. Yeah! Så er det Sammy. I dag. Så Sammy, hun bliver gammeldag. Hun bliver 25. Så skal du så ikke have kanin? Skal jeg ikke sådan... Skal jeg så ikke sådan, du ved, bare sådan spamme dig med kanel, når du vågner og sådan noget? Ingen kanel! Og kunne det ikke være sejt? Kunne jeg bare sådan mega meget spamme med kanel? Hvad ønsker du dig så i gave? Sushi. Sushi, pusin. Ja. Det er jo også det, som vi har på Discorden. Der har vi jo en quest, man kan udføre, hvor at man kan... Hvor man skal hjælpe med at få sushi til Sammy. Ja, men det kan anyway, ikke gå ind og se, hvis det er, den er stadig i gang. Men anyway, inden vi begynder at snakke videre omkring det og alle de andre ting, det er som sagt sidste episode. Fordi det eneste, vi faktisk skal nå at gøre, det er faktisk at lave krukken. Fordi vi har lavet enden af regnbuen. Det er krukken, min kulde, siger jeg dig. Okay. Det er lige præcis det værste er, har vi ikke lavet den sådan, men nærmest kan lave en portal. Jo. Lød mig sejt! Den kan faktisk godt lave sådan en portal. Oh my god, vi burde næsten lave det om til en portal til allersidst. Vi kan jo slippe væk fra blokken, jo. Ej, men det er jo lige det, det er. Er det faktisk lidt sejt? Det havde faktisk ikke rigtig tænkt på. Men som vi kan se, regnbuen, den er ved at ende her. Fordi det er her, hvor vi skal til at lave krukken. Så vi har selvfølgelig sørget for at have lidt guld, nogle mørke, sorte blokke, som ligesom skal ligne krukken. Hvordan laver vi krukken? Jeg tænker, det ligner jo, den er væltet, jo. Ja. Så jeg tænker, at krukken kunne måske være sådan... Du ved, lidt ligesom sådan en krukke, hvor den har sådan lidt former. Det er det, jeg tænker på, men der har vi ikke nok, der har vi slet ikke nok obsidian til at lave. Har vi ikke? På nogen som helst måde. Nej, overhovedet ikke. Det her ikke, det er allerede ret stort. Åbne Lucky Blobs! No, vi har ingen held. Åh, hvad med sort uld? Har vi ikke sort uld? Det behøver ikke kun være lavet af det her, Jesusk. Det kan godt være sådan her, faktisk. Altså, det behøver ikke være en kurvet krukke. Det er slet ikke det, der er nødvendigt og sådan. Rigtige krukker har kurver. Mm, rigtige Sammy har kurver og krukker. Men vi fejrer også min fødselsdag med at spise kartofler. Mmm, delicious. Ej, hvor er det bare mega romantisk. Kartofler. Det er kartoffelspisning, folkens. Det er kartoffels. Det er en officielle kartoffelspisnings. Hvordan er det så at blive så gammel? Er det her et interview? Er det her en quiz? Ja. Hvordan er det at blive så gammel, søde? Det er ikke fordi, jeg har spurgt om at blive så gammel. Hvordan er det at blive boomer? Du skal ikke kalde mig boomer, du er ældre. Ja, men kun lidt. Mæh. Altså, jeg er ikke så meget ældre end dig igen. Altså, det er kun ikke, 2 år. Altså, det er ikke fordi, jeg har været 25 særlig lang tid på det her tidspunkt, men... Nej, det er, men du ved... 25, du ved, halvvejs til 50, du ved... Du ved, halvvejs til ekstrem boomer, det kan jeg se, det... Ja, halvvejs til 50, det er boomer, eller? Det sjove er, at du ved, dengang man sådan selv var small, dengang man selv var en lille prut, der synes man bare sådan noget som bare nærmest 20 års alder. Det var bare, jamen, too old! Jeg synes også altid, det er faktisk en rigtig sjov ting også, som jeg altid havde, da jeg var lille, ikke? Når man altid så, du ved, de store børn i skolen! Store, seje børn! Så kunne man ikke andet, end at man havde faktisk altid det tanken af, det der, det bliver aldrig mig.
That will never be me. I will be forever young. Det tror jeg da vel de fleste, I kan relatere til, at man ser de ældre børn i skolen, og så tænker man bare, jamen det der, det bliver aldrig mig, det der. Ja, faktisk. Det kommer til at tage for evigt at blive så gammel ligesom dem. Men det ligger måske også i, at når man er yngre, så har man det jo også, men jeg synes, at tiden går langsommere i forhold til, når man er 20 år. Det er mere, når man er 20 år, så går tiden hurtigt. Men jeg tror også, det er, fordi man beskæftiger sig med mere. Man har flere ting at tænke på, sådan, så tiden går bare hurtigere, når man bliver ældre. Man kan også sige, det er ens oplevelser. Man har jo oplevet meget mere, når man bliver ældre. Så derfor så går tiden også bare lidt hurtigere. Ja, det gør det egentlig. Hvad skulle jeg have til? Oh, ja, det er faktisk ikke en ret fin krukke. Ja, det er faktisk Ja, den er lidt... Altså, den bliver dækket til med guld, jo. Der skal det er lidt en speciel krukke med guld, du. Den er da sød! Ja. Vi skal stadig slutte den af med så meget, så lave en portal. Ja, det kunne være fedt. Det kunne være mega sejt. Okay, jeg finder lige noget guld, det er rigtigt. Det er sgu ligesom, jeg overhovedet havde noget guld, men det har jeg ikke. Men jeg synes virkelig, det er sjovt, fordi da man selv var sådan like 12, 13, 11 år gammel, der så man altid på de der 9. klasser og tænkte, det der ikke, det kommer jeg aldrig nogensinde til. Jeg kommer aldrig til at blive så gammel. Altså, hvordan skal jeg nogensinde blive så gammel der? How will I ever get this old? Ja, hvordan kommer jeg til at blive sådan en gammel noob? Altså, hvordan kommer jeg til at være så... En gammel noob? Jamen, hvordan skal det nogensinde ske for mig? Og så lige pludselig, så sker det bare. Lige pludselig er man bare 27 år gammel, og så er man pludselig... Så er man bare old AF. Ja, præcis. Og lige pludselig er der en sammen i alt muligt også, og sådan noget sådan lidt. Altså, hvor kom hun fra? Du spawnede jeg lige pludselig. Ja, så var du der bare lige så pludselig også. Så spawnede jeg i 1995. Dagen, hvor at alt blev bedre. Det er de glade 1995-dage. Vi elsker den, de glade 1995'er. Lige præcis, fordi det var da Sammy, hun kom til verdenen med en stork, der fløj med mig. Ja, det stork, ja. Præcis. Ja. Det var storken. I swear. Åh, prøv lige at se det her. Ja, så det godt ud. Og så er der sådan en zombie, der bare sådan, jeg skal gerne se. Men det er så rigtigt, altså... Regnbuen, jeg havde godt nok lidt forventet med regnbuen, at der ville være lidt flere forskellige blokke. Ja, det havde jeg også lidt håbet, at vi kunne få det. Jeg synes virkelig, at vi har været uheldige med det. Ja, selve, fordi jeg tænkte sådan, det er jo Lucky Block, så vi ville sikkert støde ind på en masse forskellige. Ja, ikke? Og vi har slet ikke stødt ind på en masse forskellige, vi har bare stødt ind på næsten samme eneste gang. Ja, præcis. Vi har været virkelig uheldige med det egentlig. Lige præcis med det, ja, der har vi været lidt uheldige, men trods for det, der... Fordi vi har været så uheldige igen. Altså, det kunne være værre. Det kunne være værre, vil jeg sige. Med det kunne have været meget værre. Så hvad ønskede du dig egentlig til? Har jeg ikke spurgt dig det? Jeg sagde, at jeg ønskede mig pusin og sushi og... der er sådan nogle mega... Okay, nu lyder jeg mega old, ikke? Men okay. Der er sådan nogle rigtig flotte tallerkener i IKEA, jeg... Ej, okay, nu er du old. Nu er du en boomer. Men man er gammel, når man tænker, ej, tallerkener, det er en vejen fra. Du skal give mig råden kød. Du er råden. Du kan få råden kød, kan du? Det er dig, der er 25 år gammel nu. Du er 27! Hvorfor giver du... Hvorfor har du ikke lavet en kage til mig i stedet? Jeg vil have en kage på min fødselsdag. Jeg har ikke bedt om råden kød. Nå, så du vil have kage, var? Er det det, der problemet, var? Er det fordi, så jeg vil have en kage? Jeg er mega, mega besværlig. Ja. Ved du hvad? Jeg har allerede en kage. Se. Den tog du fra kisten. Ja. Hvad er det, der er en sand? Romantisk, ikke? Det er ikke særlig romantisk. Så står den på regnbuen. Åh, det er faktisk lidt sødt. Det er faktisk lidt cute. I dag er det Sammys fødselsdag. Og du har kurdrenge tidligere i dit liv. Ja. Tidligere i mit liv, det lyder som om jeg er sådan blevet genfødt eller et eller andet. I dit tidligere liv. I Robins tidligere liv var Robin kurdreng. Hold op. Hold det helt op, man. Og Robin åbnede til T-blok, fordi... Fordi vi skal jo stadig åbne Lucky Blocks. Det er jo så sat Lucky Skyblock. Fordi skal man egentlig... Når man skal runde af, skal man så... Hvad tænker du på? Jeg kan ikke lide din måde at tænke på. Har ikke også bemærket, at den sidste Lucky Sky, der udkom, det var faktisk på Sviskis fødselsdag? No, ikke sige det! So long ago! Ja, det er det. Men vi tænker bare, i dag der passer det bare så perfekt med, at regnbuen er blevet lavet.
Krukken, den er egentlig også okay fin. At der skal lige være lidt flere coins. Der skal være nogen på regnbuen, tænker jeg også. Du ved, det skal jo ligne, at alle sådan de her guldstykker lige ligesom er faldet sådan helt ned. Sådan på regnbuen, det synes jeg kunne være lidt sejt. Det prøver vi lige at gøre sådan. Noget af det sådan er lidt spredt ud over det hele. Ej, hvad? Nå, I see, hvad du gør. Så ligner det jo, det væltede. Kan du se mit armor? Mit diamond armor. Det er en negativ diamond chestplate. What, det ser smadret ud? Nej, det gør. Jamen, det er fordi, den er omvendt, du ved. Den er bare blevet gjort omvendt. Se. Det ser ukomfortabelt ud. Ja, det gør det. Det gør det. Det ser alt for ud. Man får godt hastighed op i numsen, du. Okay. Åh, hvor er det smukt. Hvor er det smukt. Jeg tror, vi kan slippe ud af Lucky Sky med det her. Du siger faktisk noget, Sisk. Vi kunne faktisk slippe ud med den. Vi kunne faktisk slippe ud af hele universet. Nå, men så skal vi sige farvel til forerne også. Ja, ikke? Altså, men det kan vi jo bare gøre, så. Prøv at se. Jeg har noget, jeg kan sige farvel med til forerne med. Svæk, virkelig. Hvorfor TNT? Okay. Og så tager du bare kødbenet frem, i stedet for sådan... Det er din fødselsdag, så bestemmer du. Vi kan også godt lave dem om til lårbasser. Nå nej, det er den her version af Minecraft, der bliver det ikke til lår. Ja, så skal vi nok ikke dræbe den. Jeg vil bare gerne give den kage. What? Hvordan er den der havnet der? What? Den er kommet udenfor? Undskyld mig, hvordan er du gået igennem? Ej, så den er blevet mobbet. Har du godt set den eneste, der er blevet klippet? Stop med at hack. Hallo? Det er ikke tilladt at hack. Prøv at se, hvordan de andre får at prøve at skubbe den ud. De andre? Svæsk. De mobber den til døden. Det er på min fødselsdag. Nej, det er fødselsdag i dag. Du skal ikke gøre det der i dag, okay? For du har så meget at leve for. Den kom virkelig jo langt. Hallo. Nej. For larm, du. Hvordan kom den ind? Jeg har virkelig ingen idé om, hvad der sker her. What? Hvordan er den kommet ind igen? Hvad? Så det skubber den ud. Ind med den. For, gider du godt? Ja! Hvordan er den kommet ind? Forret blev reddet. Samis fødselsdag er reddet. Den står bare der, jeg er nøgen. Jeg gad så godt vide, hvordan den overhovedet var havnet udenfor. Ja, hvordan og hvordan skubbet, fik vi den ind? Hvordan er den borsad med at blive skubbet ind igennem væggen? Men præcis! Jeg bare sagt, jeg hygger mig bare, jeg er bare lige blevet skubbet ind igennem en væg, du ved. Det er det, der kan ske en gang imellem. Så sker det bare. Så får man bare simpelthen bare skubbet ind igennem en væg. Det er ret sjovt. Jeg er faktisk ikke så sej. Det er faktisk ikke så tosset i dag, det er du. Men det er virkelig mærkeligt at tænke på, at vi faktisk har udført opgaven. Ja, vi slutter faktisk en hel serie af for en gang skyld. Vi har faktisk... Nej, det lyder mega negativt. Vi gør det faktisk for en gang skyld, sådan. Okay. Så jeg spiser kagen. Har du mere? Nej. Nå. Jeg har PNG-wool. Eller PGN-wool. What? Hvad er det? Det ved jeg ikke. Har du åbnet en lucky block? Ja, jeg har åbnet en lucky block. Jeg har åbnet en eksplosionsblok nu. Hvorfor åbner du eksplosionsblok? Du ved, hvad der sker. Det er en fødselsdag, der må være ekstra godt held i dag. Altså, hvis det er fyrværkeri, så siger jeg ja tak til det. Så må det meget gerne være det. Det er en kæmpe blob. Nej! Hvad? Det er en kæmpe blob. Svisk! Hvad? Eller, nej, kan man ikke tage dem? Hvad? Hvad farver? Det er farverne! Det er farveblokken. Oh my god, det er løgn. Er det seriøst candyblokken? Det hele er lavet ud af candy. Kan vi tage det? Ja. What? Hvad er chancen for, at vi skal have erstattet nogle blokke? Vi erstatter lige regnbuen med nogle af de blokke, fordi de er simpelthen så flotte i dem. Vi skal rette regnbuen til. Er du med på det? Det er seriøst sådan en fed blok. Vi har let så længe. Vi har så mange lucky blocks efter det her moment. Og så, så længe, og så kommer det nu. Og gæt, hvilken blok det er, de kom med? Spiralblokken. Jamen, det er virkelig det der spiralblok der. De er MVP i den her sæson her. Det er det. Spiralblokken, de er bare vejen frem. Det er bare, perfekt. Det er ærgerligt, at man ikke kan craft slikket. Ja, men sådan fungerer det jo heller ikke i virkeligheden, så man kan ikke bare craft slik. Jo, man kan da. Du blander bare ting sammen i en gryde. Så når du laver madlavning i folkeskolen for eksempel, og du har madkundskab, siger du så, du bare crafter tomaterne sammen til at så lave en tomatsuppe? Hvordan har du nogensinde lavet mad? Hvordan troede du, at jeg var så god til at lave mad? Jeg prøver det bare ind i et crafting table. Altså, det er også det, som bordet i hjemkundskab, er bare et kæmpe stort crafting table. Nå, det er faktisk rigtigt. Det er sådan, man laver aftensmad, I ved det. Og så puttede jeg tit ting i furnacen, og så fungerede det bare. Ja, ikke? Det er faktisk rigtigt, ja. Og så bagefter, så slår man bagefter
nogle slag i op i vejret, og så siger man jup di lup di lup, og så så er den der. Nå, så det var det, man sagde i VR. Mhm. Nu kan vi også sige, men bare bliv nu færdig med! For også var det altid, var det mere det der med, at folk ikke gad at lave maden, og så var det mega nice, fordi det betød bare, at jeg kunne få lov til at lave det hele. Men hvem fik så lov til at spise? Det gjorde alle sammen. Ja, så du kan mere fortjene, at du fik lov til at spise alene. Jeg kunne vildt. Altså, det var faktisk en af de der tilfælde, hvor man faktisk godt med vilje faktisk nogle gange valgte dem, som ikke så meget gad at lave maden. Fordi det betød, at jeg kunne få lov til at lave det hele. Wow. Fordi jeg kunne godt lide det. Jeg synes, det var så sjovt. Talk about hardcore madlavning, ikke? Jeg synes, det var så hyggeligt og sjovt. Så jeg var bare sådan, så jeg gør det bare. Altså, jeg synes, det var hyggeligt og sjovt, hvis man faktisk lavede mad, men noget man faktisk kunne lide. What? Nej! What? Det er smut, alle mobs i smut. En! Det var alle mobs i en! Svæs, please, ikke dø. Vi skal erstatte regnbuen med slikblokkene. Wow, okay. Wow, den er aggressiv. Hvor så vandt jeg skyder de der afsted, hvor så sådan... Piu! Hvad? De faldt ud over kanten af spillet. Piu, I guess! Ja, prøv lige at se. Og du sad og sagde... Så går det bare op og åbner eksplosionsblokke. Så må du bare imod i Minecraft-blokke. Hvorfor åbner du blokke? Se, så har vi bare fået sådan noget mega godt. Ja, sej. Ja? Ja, præcis. Som jeg er sej. Og du er allerede kommet herover. Du er sej, men du er også gammel. I lige måde. Ja, nej, så gammel er jeg heller ikke så. Nej. Jeg er kun lidt gammel. En lille smule boomer, okay. I get it. Hey, hvor har du egentlig lagt blokkene henne? Det ligger her i den her kiste, jeg står i nu. Hvorfor har du lagt dem der? Skal vi ikke erstatte dem? Det er fordi, de skal lige craftes. Fordi de bliver lavet om til slik først. Svæs, du skal ikke fylde op med lort! Jeg har så meget lort! Søde, du skal ikke den her ting til din blokke! Hvorfor fylde op med lort? Hvorfor fylder du op med shit? Hvad er dit problem? Jeg sidder her og prøver at gøre det mega pænt, og så fylder du pop med lort! Hvorfor flytter du dig op med en bullet noob? Godt spørgsmål, jeg ved ikke. Jeg kan ikke bare se, jeg ikke ved det. Det er den dårligste undskyld. Sådan der, jeg ødelægger lige det hele. Hey, bare du ved, du fylder op med lort nu. Sådan der, hyg dig. Jeg bliver så sur. Ja! Der er gerne en kiste til det der lort der. Og så fylder du bare mit den TNT-sort. Du lagde til et TNT-svær. Nej, det skal du ikke. Nej, det skal du ikke. Du har taget den. Ja, selvfølgelig har du det. Du er gamer. Du skulle ikke have den. Nej, du skulle ikke have den. Derfor fyldte jeg den op i en kiste, som skulle have noget nice i sig. Ej, derfor... af alle ting. Så ved vi, at vi kommer til at udlægge regnbuen, for vi ved, at du kommer til at bruge sværet på regnbuen. Jeg bruger den på dig, så den smadrer regnbuen. Så er du klar på særlig fine farver der. Yeah! Skal vi ikke begynde at erstatte regnbuen? Vi skal ikke erstatte regnbuen. Vi skal, du ved, vi skal fikse den. Vi skal ikke erstatte den. Ja, det er også det, at vi fikser regnbuen. Ja. Så er vi på den rigtige, på den samme. Ja, vi er på samme bølge, du. Vi skal på samme bølge. Åh, kan vi ikke mere af dem der? Eksplosionsblok, kom nu. Opposite blok. Okay, lad os få byttet om på nogle af farverne. Jeg behøver ikke beholde det uld, der falder ned, vel? Nej. Wow, hvorfor der kommer så mange mobs lige pludseligt? Ja, de er meget glade for at være der, de der mobs der. Der bare kom sådan en mobs party. Da, mobs party. Prøv at se, hvor mange der er. Det er monster party. Prøv at se. Monster partiers. Det er monsters ink party. Monsters paint ink. Monsters paint. Paint. Kan vi ikke godt få flere spiralblokke? Må jeg bestille nogle spiralblokke, kan vi ikke bare, fordi de er nice? Kan vi ikke bare bestille nogle piratblokke, skulle jeg til at sige? Spiralblokke på internettet? Jo, det kunne vi måske godt. Ja, ikke også? Så måske fra det der sted, der du ved, der hedder det mørke internet, eller sådan noget, du ved. Det der... Så skal du. Du må ikke kigge. Hvad, har vi fået dårlig forbindelse eller sådan noget? Er det modem? Nej, jeg falder! Hjælp mig!
Du var lige med at miste dem alle. Så vi har det hele! Nej, virkelig. Så er det ikke nice? Nej, det er ej. Hey, hvor blev den grøn farve af? Har du den? Har jeg. Yay, tak, jeg fik jer videre. Er det her ikke lime, der? Jo. Undskyld. It was an accident. Jeg blev lidt ivrig, okay? Ja, det tør sige. Jeg kan godt lide, at du faktisk var ved at smide alt væk. Det var det, vi lige har fået. Og så er du bare ved at ødelægge det. Ved du, hvad det kaldes? Det kaldes Sammys fødselsdagshæld. Det kaldes klostmajor. Sammys fødselsdagshæld. Sammys fødselsdagshæld. Jeg har 12 spiral blog, okay? Jeg har fået dem fra internettet. Du har fundet fra internettet. Jeg ringede, og så sagde de, halløj, skal vi have nogle blog? Og så sagde jeg, yeah. Jeg vil have nogle blogge. Så sagde du, yeah. Yes, giv mig nogle blogge, og så gav de mig. Yes, Johnny Bravo, jeg vil gerne have nogle blogge. Jeg har fået ulvæg. Jeg har fået less OP mystery potion. Jeg ved ikke, om de gule blogge. Jeg har fået en dungeon. What har du fået? Hvad? Ja, jeg har fået en spiral dungeon. Har vi prøvet spiral dungeon før? Ja, det tror jeg. Åh, jeg tror lige, det var en ny dungeon. Jeg tror, det er den, vi har lavet. Nå. Ah? Åh, jeg tror, det var en ny dungeon. Og det er fordi, de dør også bare, okay. Okay. Jeg erstatter nogle af blokkene. De værste, de gule behøves faktisk ikke erstatte så meget igen. Nej, de gule er meget fine. Åh, ja, det... flere! Nej, det var ikke det rigtige farve. Det er nu farve. Turkis, orange... Heron, the spiral snow mage. Okay. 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 Søde, jeg spawner en dungeon. Spawner du en dungeon? Den skal ikke ødelægge regnbuen, okay? Den ødelægger ikke regnbuen. Se. Det værste... den samme dungeon fra sidst! Ja! Sidst, du ved godt, hvor lang tid det tog at fjerne hele dungeon, efter vi er færdige med at gå på eventyr. Dungeon 2! Så jeg skal huske, at du rydder op efter dig, inden du... Der var flere spiral block i! Okay, det er faktisk ikke så dårligt. Spiral igen. Very lucky blocks. Jeg er stadig i gang med at starte regnbuen med de flotte farver. Må jeg ikke få grøn farver, for har du overhovedet den grønne? Jeg har ikke længere, du fik den. Gør jeg det? Ja. Jeg har ikke de grønne. Har jeg glemt at tage dem fra dig? De sælger dungeon coins for emeraler, for alt muligt andet. Jeg kan jo ikke se, hvor de grønne er henne. Der er også et kagerum henne. Kagerum. Det lyder altså ikke helt dårligt med kagerum. Ja. Jeg synes, det er lidt stort der sted. Det var også pænt stort sidst, kan jeg huske. Ja, det er lidt... Det er okay. Jeg synes, jeg er lidt OP. Jeg kan bare one-shot alt derinde. Der er en nøgle. En nøgle til Sammys hjerte. Det er nøglen til Sammys fødselsdag. Ja, du skal bare give noget sushi. Hell yeah! Det er sådan, man gør Sammy glad. Bare give noget sushi, så bliver hun glad. Vejen til en piges hjerte går gennem sushi. Så ved I det derude, drenge. Hvis I har en pige, I rigtig godt kan lide, så bare kig hende et stykke sushi. Så tror jeg, hun kommer til at falde pladask. Det tror jeg, hvis lige hun gør. Jeg dræbte ham der bossen. Har du allerede dræbt din boss? Ja. What? Hvorfor er du så hurtig? Jeg har fået en nøgle. Okay. Du er meget hurtig, må jeg sige. Jeg har fået hans personlige lootbox. Hvis du tager hans personlige ID, hvor der jo. Og har vi ikke en anden blå Lucky Blob farve? Fordi den har vi fået det turkis, men turkis har vi allerede en fin... Der var en kage! Delicious. Ja, delicious. Så jeg tror, jeg er færdig. Er hernede. Er du færdig? Ups! Har du husket... Sådan der. Din bror. Hej søde. Du har slet ikke set noget. Jeg har slet ikke været ude at holde på eventyr. Det er fordi jeg skal skaffe en gave til dig. Er du gerne vil skaffe en gave til mig? Jeg giver dem her. Hvad er det for noget? Højklik med dem. Ups. Wow. Wow, okay. Det er din ulv, det er ikke min. Det står, det er din. Det var en god gave, var det ikke?
det giver til dig selv. Wow. Det er ikke min. Du kan få det her. Åh, hvor er du sød. Du level up. Åh, det er nice. Åh, du wonder over mig. That's pretty romantic. Det føles rart. Oh yeah, dance. Åh, alt det XP. Jeg elsker lyden af XP. Det er som ASMR i mine ører. Det er som astma. Astma i mine... Hvem siger overhovedet astma? Det gør jeg. Det er som astma i mine ører. Det er astma. ASMR. Astma. Astma. Det lyder det sådan, når folk siger ASMR, så lyder det som astma. Det er astma. Det er ikke ASMR, det er astma. Hej hunde. Kan I vende side ned? Jeg spiser rådne kød, okay? Det er ikke fordi, jeg er glad for det rådne kød, men nu har jeg spist bagved. Åh, oh, du får en tæt twerk! Nej. Du skal ikke smadre dem, søsk. Har du flere grønne flakke? Søsk. Ja. I call it... okay! Jeg tror, hvis lige nogen bliver lidt udløst over det der. Udløst. Lad være. Udløst er simpelthen bare en af de værste ting nogensinde. Det er virkelig det værste ord. Jeg føler mig udløst over det der, du lige lavede der. Sådan, det er sådan et dumt ord. Jeg vil gerne høre jer derude, folkens. Hvad skal I lave på Samis fødselsdag? Ja. Hvad skal I lave på Samis fødselsdag? What? Ja, det er dansk. Okay. Jeg havde lyst tænkt mig at spørge om noget andet, men okay. Men det er min dag. Må jeg også godt stille spørgsmål? Okay, det må du gerne. Okay, det var... om I også kender det her med, at man ligesom føler, at man aldrig nogensinde bliver den der alder. Altså, om der har været en gang, hvor I har siddet og kigget på nogle andre og tænkt, så gammel bliver jeg aldrig. Og nu er I det. Eller sådan noget, eller bare... Eller så sej bliver jeg aldrig, men så er I faktisk sej. Bare hvad jeres tanker har været med det. Fordi det synes jeg kunne være det sjovt at spørge om. Fordi at, det er i hvert fald noget, man altid selv har tænkt på som lille. Ja, præcis. Ja, jeg har også helt klart tænkt på sådan noget. Især også, med, hvis man især har ældre søskende. Den kan du måske ja, så meget relatere til. Ja, den kan jeg så ikke rigtig relatere til. Fordi jeg er den ældste, fordi jeg er den sejeste søskende. Jeg er den underholdende lille søster. Ja, den underholdende lille søster. Ja, jeg var den, som de ældre søskende grinede af. Du ved, men når man, wow, er, når man er den yngste, så er man altid den, der bliver gjort grin af. Fordi det lyder lidt trist, søde. Hvis du nu spurgte din lillebror, så vil han nok også kunne relatere til det. Ja, det tror jeg nok også. Ja, præcis! Han vil nok relatere til, men det er ham, der bliver drillet. Fordi ja, præcis! Sådan er det med søskende. De skal drilles. Nej. Men det skal de. Og så undrer du dig over, hvorfor man bagefter er ked af det. Har vi ikke andre farver? Nej. Hvad er det? Det er det. Vi har ikke mere. Jeg vil sige, at regnbuen er allerede blevet bedre efter det. Det værste er... Den er faktisk blevet en opgave. Er det her så slutningen på Lucky Sky? Ja, vi har jo udført opgaven, så... No. Vi har jo faktisk udført det hele. Ved du hvad, jeg synes, vi bare skal gøre så for at slutte af. Jeg vi synes... skal gå ind i portalen. Det synes jeg også. Og komme væk fra Skyblokken. Det synes jeg faktisk er en mega fed... Hey, hvornår har du lavet regnbue derovre? Det var en af blokken, der lavede det. Det så pænt ud. Se... Det var bare det bare lidt regnbuerøg. Åh, det ser sejt ud. Ja. Altså, det er helt mærkeligt faktisk at slutte sæson 3 af. Ja, ikke? Altså, det er lidt underligt. Fordi... Ja, vi beklager også, at der har været lidt lang ventetid med den sidste episode. Vi har været lidt på sommerferie. Vi har holdt lidt sommerferie, og så var vi også sådan, nu er vi så tæt på at være færdige. Lad os lige holde en lille pause, inden vi gør det helt færdigt. Og så var sådan... Okay, jeg tror, vi har holdt en fin nok pause. Lad os runde den her serie. Yes. Der skal helt klart nok komme mere... Lucky Block-videoer ind på Robin Samse kanal. Bare ikke lige Lucky Sky, men må ikke, der kommer noget fra Dark Web eller andre ja, mærkelige det tror jeg nok sider, godt som skal. Søske Pappi, det er hans Lucky Blocks fra. Solen, den falder ned. Det er et tegn, Sisk. Det betyder, at vi skal til at rejse videre mod ja. Underverdenen. Er du klar? Vi vil sige rigtig mange tak for det vejse med derude, folkens. Vi håber, at I nød serien. Hvis I gjorde, så like videoen, for det bliver vi rigtig glade for. Og skriv endelig en kommentar på videoen, om hvad det er, I gerne vil have os til at spille. Yeah. Så vi vil bare sige rigtig mange tak for at se med. Og ja, bye bye! Vent. Der er intet her! Der er What? Hvad?